Velkommen til Fiskemagasinet, der i dag skal med Børnenes Lystfiskerakademi og fiskeriminister Eva Kjer Hansen ud at fiske. Børnenes Lystfiskerakademi er valgt som årets forening, og de har også fået flere flotte store donationer, og det skal fejres i dag. Så nu vil jeg tage min fiskestang, og så vil jeg tage ud og fiske. Vi er jo med i dag herude og fiske sammen med Børnenes Lystfiskerakademi. Hvad betyder det arbejde, som Børnenes Lystfiskerakademi laver? Jeg tror, det gør en rigtig stor forskel. Nu har vi lige set en af de unge drenge hive to kæmpe torsk op. Og han var jo helt perpleks i forhold til, hvordan skulle han håndtere det der, og efterfølgende blive fotograferet og stå med de der torsk. Fiskemagasinet her på DK4. Og hvis det er den værste torsk, så skal det give den et kys. Er det røven eller på bunden?